Some of these days, you're gonna miss me, honey. Some of these days, you make me feel so lonely. You'll miss my hugging, you'll miss my kissing. You'll miss me, honey. You know.
Så vi har været ude og tænkt lidt. Men det er nemlig sådan, for dem af jer, der har været til nogle af de her aftener før, så har vi sådan lidt en tradition for, at ekstra nummeret, det er nok det mest kendte nummer med kunstneren. For eksempel Glemmer Du med Liva Weel og ja, God Bless the Child med Billie Holiday og så videre. Hvad kan det være for et nummer, tror jeg? Det kunne det godt, men det er det ikke. Altså hvis jeg nu siger 38, Chick Webb, det der faktisk var hendes kæmpe gennembrud, er tisket af tasket, nemlig. Og den vil vi faktisk gerne slutte med at spille for jer, fordi at det er et fantastisk nummer. Og det var jo et kæmpe hit, det lå jo nummer 1, jeg ved ikke hvor længe. Og faktisk så kom, der blev det lavet som, altså Chick Webb han var meget syg, han lå på hospitalet. Og så ville orkestret og Ella Fitzgerald, de ville gerne trøste ham lidt, så hun fandt et børnerim, som de lavede lidt musik til, og så gik de op på sygehuset, og så sang den her sang for ham. Og så blev han rask. Og så sagde han, den skal indspilles. Og det blev den. The rest is history. Den hedder Nu sner det på dansk, siger Henrik Dore. Han kan et kæmpe repertoire af børnesange, faktisk. Men jeg lige en ting, hvis I kunne synge med, der er sådan et sted, hvor orkestret synger nogle farver, på den der, som hun har smidt væk til sine. Og I skal bare huske, altså man kan række for den farve, det er, at vi i 80'erne havde vi jo en grøn regering, så havde vi en rød regering i 90'erne, og så havde vi så en blå regering i 00'erne. Bare husk det på den måde. Altså, green, red, blue. Was it green? No, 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 super. Was it red? No, no, no. Was it blue? Og så videre. Det er bare det eneste, I skal huske, faktisk. Okay, det kommer først til sidst. Henrik, du var født i 80'erne, bare roligt.